Her kommer bussen, og denne står. Her er buschaufføren. Han er cool. Gud er jeg ej. Jeg er mig selv, og jeg er bare en god buschauffør. Mit navn er Sten Petersen, og jeg er stifter af Rejsekollektiv Rute 988. Jeg vil gerne give jer meget billigere rejser i Danmark, men da jeg er en privatperson, kan jeg ikke køre med tomme busser. Derfor skal jeg have et kundeunderlag for at starte op. Det vil sige, at rejseforeningen Rejsekollektiv skal bruge minimum 1000 medlemmer på en rute, men så starter den så op cirka 14 dage efter og kører fredag og søndag. Jo flere medlemmer, jo flere dage og afgange kører vi på ruten. Lige nu er vi meget tæt på at starte Odense København op, hvor en enkelt billet koster 125, og Aalborg København til kun 175. Vi har brug for, at du bliver medlem på din rute på Rejsekollektiv Rute 988. Så kan du rejse billigere på dine ruter i Danmark. Et medlemskab koster 100 kroner en gang for alle, og du betaler først, når din rute kommer i drift. Ring eller læs mere på rute988.dk.